parli a sinfonia. Maria, jeg har slukket i kvinde. Tak og rød. Har du cyklose? Slukket i badetøj. Hardy? Har jeg lige fået ud. Har flotte Ray-Ban solbriller på. Musik. Papirmøller. Lyse denim shorts fra Selecte. Hvid t-shirt. Rød tær med korte bukser. Skjorte. Alt fra butik Nikolaj. Så har vi Mia. Mia er klædt i Calvin Klein bikini. Sort med nitter fra butik Lose. Vi har let krøllet hår. Alt er opsat fra damernes frisør. Og igen har vi et fint ur på. Christina Collect, som er rigtig smart, hvor man kan fylde remmene ud. Lad os få give lige en hånd. Værsgo til Jeanette. Jeanette er klædt i denim shorts, tube top og tank top. Alt på butik Nikolaj. Seje Ray-Ban solbriller. Tag lige en tur mere. Seje Ray-Ban solbriller fra Pia Møller. Og håret er lækkert sat af damernes frisør. Lille orange sag. Meget solbrun, ja. Det er bikini i mere end orange. For kun 200 kroner for et helt sæt. Det er fra butik Lose. Og så har vi igen Christina Watches på, som hedder Christina Collect, hvor man kan bytte remme og skiver ud. Ray-Ban solbriller, også fra Pia Møller. Og så tager vi lige sidste tur, ja. Senior er flot sat hår. Og der skal man lige huske, at man kan få 20% på alle varer i dag. Lad os gå til senior. Så har vi en lille Hawaii-pige her, Victoria. Med lækre solbriller. Fra Nakskovs budgetbutik. Og sammen med Christina Watches, Christina Collectur, som også er nede fra Gia Møller med speciel optik. Victoria har en lækker stribet bikini på, og den er fra Butik Lose. Så har vi Karoline, med noget af en opsat af en mor. Røde shorts, stribet t-shirt og tanktop, alt og ledertaske, alt er fra butik Nikolaj. Hardy har fået chino shorts på og hvid t-shirt, hjertet skjorte. Og alt er fra butik Nikolaj. Chino shorts findes i forskellige farver. Og så har vi lækker solbrille nede på Pia Møller. Speciel optik. Så er der Mie. Mie har en bikini på med røde og hvide tær. Bikinien er en push-up-behov. Det var meget rart en gang med. Og sløjfen på overdelen kan tages af, hvis man synes, det ikke går. Bikinien er fra Petit Lose. Så er der en frække solbrille fra Nakskov specialoptik. Tak for det, Mia.
Charlotte. Han må altså godt komme herover. Så har vi. Så har vi igen noget tøj ned fra Petit Nicolaj. Med en oversize tunika med prikker. En Lorona top. Og så har vi sådan en tuppetop. Korte hvide leggings. Og der står her, at det er rigtig smart sæt væltet i talje. Det kan man jo. Rigtig smart sæt. Og solbrille fra Pia Møller. Sættet findes nede hos Petit Nicolaj. Og så er der en kæde med perlemors look for pieces. Hele sættet nede fra Petit Nicolaj. Og en Ray-Ban solbrille, som sidder godt op i panden. Er fra Special Optik Pia Møller. Så er Maria igen. Maria har sommerens store nyhed på for Wonderwear. Det er Marley Stickers BH, som findes i to versioner. Den som Maria har på, og så den jeg har på. Og den på os ind i Wonderwear. Så har vi Stina Watches. En guldlænke og solbriller fra Specialopsik og Pia Møller. Dagens anledning, hvor det bare sol skinner jo. Dejligt. Og så bærer det. Og så er der lækre solbriller fra Pia Møller. Specialopsik. Vi giver en ekstra hånd. Så er der Mie.
Vi har en bikini i maritime farve. Og bikinien, den er fra Boutique Lose. Og en solbrille fra Specialoptik. Dejlige længder striber. Bedre end hver. Værsgo. Så har vi igen Boutique Nikolaj. Jule med bindebånd. Vi måler længdes for pieces. Stort cardigan, vi måler. Alt fra Boutique Nikolaj. Rego solbrille fra Pia Møller, Specialoptik. Bikini hot. Floppy bikini med venstre. Den findes i mange farver. Den findes, der er i hvert fald mange farver på den her. Er det ikke rigtigt? Bikini er en del af en mix og match serie. To forskellige overdele og tre forskellige underdele. Fra Boutique Lose. Og så har vi Christina Collect ur på. Og det er nede fra Pia Møller. Specialoptik. Så er det Thomas. Thomas har fået Ligas på på Jack & Jones. Polo Selected. Trendpoloen findes i mange farver. Til mange aldersgrupper. Hele sættet er fra Boutique Nikolaj. Så er der Rundstok solbrille fra Specialoptik. Pia Møller. Tag du bare en tur mere, Thomas. Kan vi klare lidt, Thomas? Godt gået. Så har vi Victoria. Victoria har en lilla viking-bikini. Bikinien er en vandrag-bikini, hvor stropperne kan tages af. Den lille top kan både bruges som top og som nederdel. Smart. Hele sættet er fra Boutique Lose. Og så har vi en lækre solbrille igen. Det er fra Nakskov Specialoptik, Pia Møller. Og det lækre ur findes også med lilla rem til. Fra Christina Collect, også fra Pia Møller. Jamen så har vi igen et sæt fra Boutique Nikolaj. Højtallet shorts med guldknapper. Grøn skjorte, guldkæde med stjerne. Hele sættet fra Boutique Nikolaj. Og så har vi en virkelig, virkelig flot opsætning her. Det er noget af en kreation, synes jeg. For damernes frisør. Skal vi lige give håret og hele sættet en ekstra hånd. Solbriller fra Pia Møller. Jamen, så tror jeg, vi har en finale. Så kommer alle modellerne ind igen. Skal vi ikke give dem en ordentlig hånd alle sammen? Tøj, flotte modeller i hånd. Jamen så er vi jo der, hvor der skal nogle gevinster på banen. Vi skal have to gevinster, der skal udlades. Og jeg lykkes ud inden, eller hvad? Ja. Skal vi lige sætte ansigt på frisøren? Det er damernes frisør, der har sat det flotte hår og lagt makeup. Så har vi den første her. Det er Sjanne Clausen.
Er Sjerne Clausen til stede? Har vi en Sjerne Clausen? Nej? Så gemmer vi den. Okay, det er jo. Og Jeanette, altså Sjerne. Sjerne Clausen, sagde jeg det? Ja, det gjorde jeg. Sjerne Clausen. Sjerne Clausen har vundet det flotte sæt fra Marley Stickers inden for Wonderwear. Må vi se, om vi kan finde en, der står her. Det ville jo være rigtig sjovt. Og den næste har nemlig vundet et sæt herretøj fra Butik Nikolaj. Det er Helle Hansen. Har vi en Helle Hansen? Nej, ingen Helle Hansen. Ej. Det var ærgerligt. Helle Hansen har fundet et fint herresæt nede fra Butik Nikolaj. Lad os tage adressen. Jamen, stort tillykke. Det var godt. Stort tillykke. Jamen så, hvis man nu har lyst til at se en hele show igen, og der var noget, man gik glip af, så kan man jo vende tilbage igen kl. 20.30. Så jeg er sikker på, at alle modellerne er friske igen. Kl. 20. Ej, det er noget værre noget. Jeg er kommet lidt sent ud i dag. Kl. 20. 20.30, så er det slut. Så jeg håber at se jer igen kl. 20. Fortsæt god aften.